er, I har tænkt noget over, hvordan I nu vil gennemføre den her proces. I har jo en udfordring, som man måske ikke har i de to andre sogne. Det er nemlig sådan, at der er to landsbyer med hver sin borgerforening. Og så er der lige en hovedvej A13, som kan skabe lidt udfordringer i forhold til det med sådan hverdagsmotionen. Men vi er glade for at se, at I vil arbejde med det, og I vil fællesskabet, og I vil samarbejde. Så også hjertelig tillykke til jer med de 65.000. Værsgo.